Welcome to FEARS Dialogues, the official podcast of the European project FEARS. Across a series of episodes featuring interviews from 8 different European countries, we delve into insightful conversations, fostering informative discussions that touch upon historical contexts, present challenges, and explore potential future pathways. These FEARS Dialogues traverse topics related to feminist movements, gender equality, women's and LGBTQ+ rights, and the political challenges and solutions unique to each FEARS country or the European Union level. Velkommen til. Jeg hedder Andreas Beyer Gregersen. Jeg er forsker og en del af det danske team på Aalborg Universitet, der udgør den danske partner også i FEARS-projektet, som er et EU-finansieret forskningsprojekt, der undersøger både feminisme og antifeminisme på tværs af Europa. Vi er også en del af et netværk, som vi har været med til at starte, der i Danmark handler om sexisme fra et minoritetsperspektiv, som vi kalder det. Det er et samarbejde, vi har med forskellige foreninger og grupper i Danmark, blandt andet Everyday Sexism Project Danmark, Danske Handicaporganisationer, Sabar og Tegnbuen, som vi kommer til at høre mere om i dag. Det netværk handler om at sætte kritisk fokus på sexisme, som i mange år har været et hovedfokus for feministisk aktivisme i både Danmark og resten af Europa. Men hvordan kan feminisme og den løbende diskussion om ligestilling tage højde for, at sexisme og andre former for uligestilling, for det ikke at have ligestilling, rammer minoriteter på forskellige måder? Og hvordan kan minoriteter blive engageret i et mere positivt ligestillingsprojekt for alle? I den her podcast, der kommer vi til at høre fra en aktivist i Tegnbuen, som er en forening for døve og hørehæmmede LGBT+ personer, der har eksisteret i Danmark siden 1984. Og de har jo nogle særlige erfaringer og perspektiver for det at kæmpe for ligestilling som en dobbelt minoritet. En minoritet, hvor man både jo er døve og hørehæmmede og samtidig LGBT+ personer. Og vi bruger tegnsprogstolk imens, så det betyder, at vi snakker på dansk her samtidig med, at vi har tegnsprogstolkning, og så kommer der til at være undertekster på engelsk, så alle kan følge med rundt omkring i Europa forhåbentlig, så længe man altså kan læse engelsk. Og velkommen til, Gertrud fra Tegnbuen. Det første, jeg gerne vil spørge dig om, det er, om du vil starte med at præsentere Tegnbuen, jeres forening med dine egne ord, og også fortælle lidt om dit personlige engagement. Jo, tak. Tegnbuen er faktisk, hvis du kigger på selve ordet, så består det af ordet regnbue, men i stedet for R, så har vi sat vi T foran, fordi vi bruger tegnsprog, altså Tegnbuen, altså en regnbue på tegnsprog. Ja. Og Tegnbuen er, som du fortæller, en forening, der jo meget snart har 40 års jubilæum. Det startede med, at 4 unge mænd, bøsser, valgte at etablere gruppen, fordi at de synes ikke rigtigt, at de nødvendigvis følte sig helt til rette inde i døveforeningen, og når de så var i en bøsseforening i det hørende miljø, så var de jo som sagt hørende. Og derfor valgte de så at etablere det, der hedder Tegnbuen, og det er så en forening, der stadig består. Tegnbuen i dag, eller jeg kan måske starte et andet sted, for nogle år siden, der blev det en selvstændig forening, og det gør, at vi nu i dag kan
gøre, hvad vi har lyst til, lave vores egne programmer. Og her for en 3-4 år siden, så gjorde man det, at alle døveforeninger i Danmark, de hører under et fælles forbund, kan man kalde, ikke? Altså et forbund, som står for den egentlige politik osv. osv. Og vi vil jo gerne ligestilles med andre døveforeninger i Danmark, og derfor spurgte vi så, altså selve forbundet, om det ikke var muligt, at vi kunne blive en anerkendt forening på niveau med andre døveforeninger. Det her sådan, forbund, det hedder Danske Døves Landsforbund, og de gik så i gang med at undersøge deres bestyrelse, altså det man kalder hovedbestyrelsen, hvad der kunne lade sig gøre, og nu er det så heldigt, at vi har fået en repræsentant fra Tegnbuen med i hovedbestyrelsen i det her forbund, som gør, at at vi har fået mulighed for at få lidt bedre indflydelse. For det vil vi jo selvfølgelig rigtig gerne have, at vi kan få indflydelse i hele Danmark. Lige nu er vi cirka 60 medlemmer, tror jeg. Det kan godt være, at vi er blevet lidt flere. Det er faktisk en forening, der løbende vokser, og efterhånden så vi bliver mere og mere synlige. Der alle kan være medlemmer af Tegnbogen. Det kan både være tegnsprogsbrugere, det kan være tegnsprogstolke, folk der bare kan tegnsprog osv. Det eneste, krav, det er, at man skal bruge tegnsprog. Den aktivisme, der foregår i Tegnbogen, altså som sagt, er det lidt nyt, at vi er blevet medlem af det her landsforbund, men derudover har vi vores egne ting, vi slås for. Hvis det er et eller andet, vi gerne ved, så prøver vi at finde nogle medlemmerne, som har lyst til at være med til det, og så gør vi det. Meterforeningen har 2 transkønnede med, også i vores forening, som vi er sådan en ret bred gruppe, der alle kan være med. Meget spændende. Også at der er intern diversitet i jeres forening. Kan du fortælle lidt omkring, i forhold til dit personlige engagement, hvad du brænder for, og hvor meget feminisme og ligestilling betyder for dit engagement i Tegnbogen? Altså, jeg har ikke følt, at jeg som sådan har været feminist, eller skulle kæmpe for feminismen her i Danmark. Jeg synes sådan set, jo, altså vi var måske ikke helt ligestillede, og der var der noget at kæmpe for, men jeg har ikke sådan, du ved, været feminist med stor, tyk, fed streg under det ord. Jeg har nogle veninder, som har prøvet at sparke lidt til mig og snakke lidt om, hvad jeg egentlig synes og så videre, men jeg synes bare ikke, problemet var så stort. Det kan selvfølgelig godt være, at andre kvinder har det sådan, men for mig selv synes jeg ikke, det var så et stort problem. Men så her for et par år siden kunne jeg godt mærke, efterhånden som jeg blev gjort opmærksom på flere og flere ting, for eksempel også via jeres projekt og så videre. Jeg har været til nogle oplæg og nogle foredrag. Jeg var også til et arrangement her. Hvad sådan hed det arrangement, der var her for et par måneder siden? Hvad så var det? Talktown, måske? Ja, Talktown, ja. Ja. Ja, hvad hedder det? Der fik jeg virkelig åbnet, eller udvidet min horisont i forhold til, at der er jo masser af steder, man oplever den her hverdagsseksisme, som jeg sådan set i og for sig slet ikke rigtig havde tænkt over tidligere. Jeg tror, noget af det, der ramte mig allermest, det var for eksempel i forhold til hele det der den medicinske verden, altså hvor stort et fokus de har på mænd og ikke på kvinder. Altså det blev jeg virkelig forarvet over, da jeg fandt ud af, både i forhold til, når man udvikler ting, og når man skal helbrede folk, og altså det var virkelig en stor aha-oplevelse for mig at sidde med til det foredrag. Og jeg blev nærmest vred, da jeg sad derinde. Og der kunne jeg godt mærke, at der blev den feministiske kampgejst tændt i mig. Jeg har nok været lidt naiv førhen, og slet ikke været opmærksom på, hvad der egentlig var, der foregik omkring mig.
i forhold til LGBT plus personer, så snakker man nogle gange om den feministiske bevægelse og LGBT plus bevægelsen som to mere eller mindre adskilte bevægelser. Øhm, men ja, det vi blandt andet laver i vores projekt, det er at samarbejde både med klassiske feministiske organisationer og LGBT plus organisationer. I hvor høj grad tænker du, at feminisme hænger sammen med det at kæmpe for LGBT plus personers vilkår og rettigheder? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Altså, jeg tror, at det, der adskiller det, det er nok meget kommunikationsmåde, hvor altså, der er ikke sådan en særlig, hvad kan man sige, kommunikationsform. Jo, man kan protestere, man kan holde møder med politikere, og der er altså en kamp. Det, vi har i tegnbuen, det er jo, der skal alt jo tolkes. For det første, det er rigtig godt, vi har tolket. Det gør, at vi kan komme igennem med nogle af vores kampe. Det tager bare meget længere tid. Jeg tror, døve selv, altså når de er aktivister, så er det meget i forhold til at indsamle informationer. Det er meget i forhold til det, der er nedskrevet, man forholder sig til. Det kan være noget, man har læst i avisen, noget, man har fundet på nettet eller noget, men det handler rigtig meget om at informationer, man ligesom får, fordi man som døv ikke bare får informationerne gratis, så at sige. Så jeg tror, og der kan jo sagtens være noget feminisme i også. Altså jeg må sige, det er ikke noget, jeg har gået sådan i dybden med, så altså det er et rigtig fint spørgsmål, som jeg godt vil tage videre med og give til de øvrige i tegnbuen til diskussion. Det er også et svært spørgsmål, det ved jeg godt. Ja. Men meget interessant, at du i hvert fald i de senere år er begyndt mere og mere at tænke om dig selv som feminist, og at gå op i feminisme på forskellige måder. Og det hænger måske sammen med det også at være en dobbeltminoritet, som mange af jer er i tegnbuen. Fordi at noget af det, som vi i vores projekt sætter fokus på, det er, hvordan at forskellige ligestillingsproblemer, for eksempel sexisme, kan ramme minoriteter og dobbeltminoriteter på forskellige måder, som vi skal være opmærksomme på. Kan du prøve at sige noget omkring, hvad det betyder for dig at være en dobbeltminoritet, og også have dobbeltminoriteter i fokus, når man arbejder for ligestilling, som vi for eksempel gør i tegnbuen? Altså det der med at være en dobbeltminoritet, altså og i forhold til sexisme, altså tegnbuen er jo en del af døveverdenen. Og det kræver måske lige at sætte lidt ord på det. Altså, der er jo mange, jeg tror, der taler om døve som at døve sladrer. Det er ligesom, det er sådan, de har også et begreb, der hedder døvstum, som om at man ikke der har været masser omkring misbrug og seksuel misbrug og sådan nogle ting inden for døveverdenen. Og den kommunikation har været der. Altså, der har tidligere været sådan, at undervisning døve fik, altså fra de døve lærere på døve undervisningsinstitutionerne, deres tegnsprogsniveau var ikke nødvendigvis særlig godt. De gik måske til noget tegnsprogsundervisning en gang om ugen, og så efterhånden blev de så bedre og bedre til tegnsprog. Men de havde døve elever, der havde brug for undervisning på tegnsprog, og dermed blev undervisningen ikke flydende. Og jeg tror måske, det har gjort, at der har været sådan en forståelse af, at der er nogle ting, som voksne gør, og det må de åbenbart gøre, fordi man ikke ligesom havde et egentligt sprog, hvor man kunne gå til andre voksne og forklare til, hvad det var, der foregik, og derfor ikke rigtig blev opmærksom på, hvad det var, der foregik. Og derfor tror jeg, at der har været nogen, der er blevet lokket til noget, de måske ikke egentlig ville, desværre. Altså, jeg tror, i hvert fald, hvis man taler om, når man taler om den opvækst, mange af dem, der er i tegnbuen har, så jeg ved ikke, om man kan sige, det har
har med noget med det at gøre. Altså, det ved jeg ikke. Altså, jeg kan bare sige, jeg tror, det der er i tegnbogen, det er, at vi har hinanden. Der har vi snakket sammen. Der kan vi udveksle erfaringer, vi kan støtte og hinanden. Men det er jo først efter, vi er blevet voksne. Jeg ved så ikke, hvad de unge gør. Nej. Men kan du prøve at sige lidt mere omkring det her, den her sammenflætning af identiteter, som I jo har? Nu talte du om døveverden her, men I er jo også LGBT plus personer. Har nogle særlige erfaringer, måske også erfaringer med sexisme i den her forbindelse, som I har som LGBT plus personer. Hvad er det for et fællesskab, I har, som både nogen, der bruger tegnsprog, er døve, og samtidig også LGBT plus personer, dermed er en dobbelt minoritet? Så du mener, når vi er ude sammen med hørende, eller mener du, når vi bare er os selv i tegnbogen? Jeg er egentlig interesseret i begge dele. Ja. Altså, når vi er ude i det omkringliggende samfund, så er der jo forskel på den intersektionalisme, som man ser der, og så i forhold til, når vi er i døvevand. Når vi tager med døve, hørehæmmede, eller folk, der har fået cochlear implant, altså, så er det ligesom noget andet. Jeg synes ikke, der som sådan der ikke som sådan er nogen nedgørelse blandt døve i døveverdenen. Alle kender hinanden og ved, hvad man hver sag har af problemer, og vi har forskellige kulturer osv. Men jeg synes ikke rigtigt, at der er den der nedgørelse, som man ellers kan opleve, hvis man er i sådan et intersektionaliseret samfund. I døveverdenen, som jo i og for sig er en afspejling af, af det omkringliggende samfund. Der er selvfølgelig alt det omkring at være LGBT+, det er selvfølgelig noget andet, og der har selvfølgelig også været noget balleri og så videre, fordi at, ja, det har været noget nyt, men jeg synes generelt, at Tolken skal lige have noget afklaret. Jeg synes bare generelt, at døveverdenen altså det, Tom kan blive afklaret, altså det jeg mener, det er, at man, i og med at vi har flere identiteter som døv kvinde og i døveverdenen, så kan man sige, ja, vi er døve, men fjerner du døv, så er vi jo stadigvæk også, det er jo ligesom kun en identitet, som pludselig fylder meget, når vi er i den hørende verden. Ellers har vi jo også mange intersektioner, når vi bare er i døveværk, fordi vi er stadig både kvinder, og jeg har alle mulige andre identiteter. Der fylder det der med at være døv bare ikke så meget, fordi vi altså har været. Ja, det giver mening. Det gør det. Og nu har vi snakket lidt om sexisme, og at det lyder rigtig godt, at I ikke oplever i hvert fald nedgørelse af sexisme i særlig høj grad inden for døveverdenen. Jeg siger ikke, at der ikke er noget. Altså, det er jo ikke undgås. Okay. Altså, nej, altså det er ikke sådan, det er ikke, men jeg tror bare, det bunder mest af alt i uvidenhed. Altså, okay. Der kan også være drillerier og chikane, og jeg kan da huske før, hvor jeg var sammen med en kvinde, og så, så kommer der en hetero fyr hen til mig og spørger, har I to lyst til at have en trekant med mig? Altså, var jeg bare sådan, det var da et virkelig mærkeligt spørgsmål at stille. Altså, bare fordi vi er to kvinder, der er sammen. Fordi det kan da godt være, at jeg har været til mænd, men det har min partner ikke, og altså, det er jo sådan lidt en misforståelse, at man mangler informationer i forhold til, altså, for mig var det meget grænseoverskridende at få stillet det der spørgsmål, men igen, jeg tænker, det er bare, det handler om uvidenhed, men det ved jeg ikke, om du vil tale altså, er det som værende noget sexisme, eller? Nej, det vil jeg heller ikke gøre mig til dommer over for. Men det giver god mening, som du siger også, at døveverdenen selvfølgelig ikke er adskilt fra resten af samfundet. At den også afspejler, hvad for nogle tendenser og
og forhold, der eksisterer i resten af samfundet. Ja, men jeg kunne godt tænke mig stadig lige at høre lidt mere omkring øh, det her med, at I har en særlig forening for døve og hørehæmmede, der samtidig er LGBT plus personer. Hvad det er for et fællesskab, vi har omkring det at være en dobbelt minoritet. Og i hvor høj grad I tænker, at ja, I kan pege på nogle særlige udfordringer, I har som dobbelt minoriteter, som døve og hørehæmmede, der ikke er LGBT plus personer, ikke har, og som andre LGBT plus personer heller ikke har. Jeg håber, det giver mening. Altså, jeg tror, hvis du er i det hørende samfund, der føler man sig ikke hjemme på grund af den her manglende kommunikation. Men når du er i døvsamfundet, så føler du dig ja, hjemme, alle kan tale sammen, man forstår hinandens kultur osv. Men så kan man samtidig også føle sig ikke hjemme i en kultur, man ellers burde føle sig hjemme i. Og det er jo så derfor, man kommer i tegnbogen. Altså en gang imellem kan man godt føle sig hjemme, også i det hørende samfund, men nogle gange kan det bare føles mere rigtigt at være i tegnbogen. Så det er sådan lidt, altså man kan føle sig hjemme begge steder omkring sexisme. Altså i det hørende samfund, der er ligesom mænd og kvinder. Og de har så deres problemer. I LGBT-foreninger, den undertrykkelse og altså det der, den anderledes seksuelle orientering, det der gør os anderledes. Jeg synes, det er svært at forklare. Det kan jeg godt mærke, det har jeg svært ved at forklare. Det synes jeg er et svært spørgsmål. Ja, men jeg tager i hvert fald med videre her, at det er vigtigt for jer netop at følge jer hjemme og have et fællesskab omkring det at være en dobbelt minoritet i den her forbindelse. Jeg tror, det er det der med, at man kan tale åbent omkring sex med hinanden. Og sin seksualitet. Det kan man ikke andre steder. Altså det er som om, de ikke forstår vores seksuelle orientering. Ja, okay. Ja. Og hvis vi så vender tilbage til mere udadtil i forhold til, hvad I kæmper for i samfundet generelt i tegnbuen, så kan jeg se, at I laver mange forskellige aktiviteter. For eksempel er med i Copenhagen Pride. Men kan du sige noget omkring, hvad I har fokus på lige nu? Hvad I ønsker jer allermest, at der sker af politisk forandring eller generelt samfundsmæssig forandring i forhold til jeres målgruppe, eller dem I er? Altså vi skal have en generalforsamling her snart, og der skal vi så finde ud af, hvad det er. Nu har vi jo også 40 års jubilæum, ikke, her til august. Ja. Så vi skal ligesom finde ud af, hvordan vi kan synliggøre os bedre. Ja. Ja. Jeg kan tage de spørgsmål med, og så spørge dem. Spørge hvem? Ja, altså tegnbogen, tænker jeg, ikke? At det kan jeg da spørge. Nå, ja, selvfølgelig. Jo, jeg skal jo lige forstå det. Ja. Men synliggørelse kan jeg bestemt godt følge, fordi I er jo en lille forening, repræsenterer en lille minoritet, som mange nok heller ikke har hørt så meget om, eller kender så meget til. Så det handler vel også om at skabe en form for forståelse og øget fokus hos majoritetsbefolkningen.
og måske også blandt beslutningstagere, politikere, omkring hvad det er for nogle udfordringer, jeg har, eller hvad det er for nogle situationer, I står i som dobbelt minoritet. Ja. Ja. Ja, yes. Jeg håber, det var en opsummering af noget af det, i hvert fald, I kæmper for. Jo. Altså, Jo. Jeg ved ikke rigtig, om vi kæmper så meget egentlig, for jeg ved ikke rigtig helt, hvad det er, bestyrelsen laver. Altså, det må jeg sige. Altså, for mig er det mere sådan en socialt forening, hvor man tager på udflugter sammen, eller kan gå til en foredrag sammen, og sådan. Altså, så man lærer noget omkring sig selv, og måske bliver lidt bedre klædt på. Men lige så meget bare det der med at hygge sig sammen og være sammen, ja, der er nok ikke så meget aktivisme over det, egentlig. I forhold til det der med Pride'en, altså der har vi haft sådan en, der er jo også sådan en vinter Pride, hvor der har været nogle, hvor der har været en paneldebat, hvor der er nogle døve, der har været med til noget debat. Og der kunne man da se, at der var mange hørende, der ikke kendte til tegnbuen og så videre, hvor man kan sige, så har vi da sået et lille frø, som måske kan blive til noget. Men tegnbuen samarbejder også med Sabar. Ja. Og de er jo meget mere aktivistiske i forhold til, end vi er. Og selvfølgelig også med hver vores udfordringer og sådan nogle ting. Så, men jeg tror også det der med, at to foreninger slår sig sammen, så bliver man måske også stærkere, fordi så bare har jo et rigtig godt netværk, ikke? Og så lægger vi også måske lidt i slipstrømmen af dem. Og det har vi i hvert fald gjort her på det seneste. Det virker for mig som om, det er ret godt. Ja, og bare så alle er med, så er Sabar en dansk forening for minoritetsetniske LGBT plus personer. Ja, jo også en dobbelt minoritet. Ja. Ja. Men jeg kan godt følge, hvad du siger omkring, at de sociale aktiviteter, jeres fællesskab indadtil, betyder rigtig meget. Det er jo sådan, at vi i vores projekt rigtig meget har fokus på feministisk aktivisme, og også LGBT plus aktivisme. Så det er måske også lige så meget her mit fokus, der ligger mere der. Men jeg tænker, at for jer i tegnbogen, ja, så må det sociale og fællesskabet, I har, betyde mindst lige så meget som aktivisme, og det at være synlig udad til. Er det rigtigt forstået? Ja. Ja, men igen, altså, det kan godt være, at vi har 40 jubilæum lige om lidt, men vi har haft meget fokus på sociale aktiviteter. Jeg tror, det her med aktivisme og sådan noget, det er faktisk noget, der måske er i sin spæde vorden, og måske faktisk noget, der ligesom er på vej. Så vi må se, hvad det bringer, men det har jo været rigtig fedt, at, at vi har været inviteret med til, jeres projekt og så videre, og det kan måske være med til at gøre, at vi i fremtiden vil have nemmere ved at kunne besvare nogle af dine spørgsmål end lige nu. Jeg synes stadig, vi er kommet vidt omkring her i interviewet, og har fået nogle rigtig spændende perspektiver på, hvad I laver i tegnbuen, og på det her med at fokusere på forskellige minoriteters forhold, og det at være en dobbelt minoritet især. Og jeg tager med det her med, at I også har forskelligheder indadtil, og de har meget fokus på, at alle kan være med, som du sagde i starten, så længe man bruger tegnsprog. Og så også, at I indgår i forskellige samarbejder, hvor de også skaber forståelse og synlighed, både blandt andre foreninger og hos majoritetsbefolkningen generelt. Og så også, at I jo selvfølgelig sætter fokus på nogle særlige problematikker og nogle udfordringer, som I har. Det kan for eksempel handle om sexisme, som vi samarbejder
omkring her. Men at det vigtigste, som jeg hører dig i hvert fald, det er det her med udadtil i hvert fald at skabe øget synliggørelse og forståelse hos majoritetsbefolkningen for, hvad I laver i tegnbuen og hvem I repræsenterer. Ja. Jeg håber, det giver mening som en opsummering her til sidst af, hvad vi har snakket om i det her interview. Er der noget, du vil tilføje til sidst? Jeg vil sådan set bare tænke, at jeg kunne gå tilbage og så spørge tegnbuen, om hvad det egentlig er, de egentlig vil kæmpe for. Og jeg tænker også, det du lige har sagt omkring sexisme, det var måske noget, jeg kunne give videre til dem, og så kunne de give mig et svar, og så kunne jeg jo vende tilbage til dig med et eventuelt svar. Altså jeg synes, det er rigtig vigtigt at tænke over, faktisk. Ja, det tænker jeg også. Samtalen fortsætter, kan jeg høre, og det gør samarbejdet jo også mellem FIRS-projektet og tegnbuen, og det er vi rigtig glade for. Tak til dig, Gertrud. Tak, Renette, som 12 her. Tak til dig, der har fulgt med derude. Du kan læse mere om FIRS-projektet på vores hjemmeside, firs-project.eu, og så er vi også på en række sociale medier på internettet, Facebook, X, Instagram, LinkedIn og nu også YouTube, hvor I blandt andet kan se den her video, som er optaget. Så tak for den her gang. FIRS, Engendering Democracy. FIRS project has received funding from the European Union's Horizon Europe Research and Innovation Programme.